Okay, så. This demo was preview and not representative of all. Okay, vi kan nå liste. It's time, boys. It's fucking time. The joy of fucking creation. Så det her, det er demo af den nye Joy Creation, som er en fucking god, hvad kan du kalde det? Fangame. FNAF fangame. Shit, det er crazy. Shit, programming. Hvorfor kan jeg ikke? Nej, jeg kan ikke på credits. Jeg er kogt. Til det bare. Jeg har set videoer af det, altså ikke helt videoer, men jeg har set en clips af spillet, og ja, siden der er så mange, der laver videoer af det, og så tænkte jeg, at jeg kan også gøre det. Den ser til at være fucking epic og ny, som det her Unreal Engine 5, som betyder bare god graphics. Jeg tror ikke engang, jeg kunne... Bruh. Okay. Bruh. Okay. I'm scared, by the way. Altså, tiden er lort om natten. Tiden er 12:27 om natten. Eller om morgenen, eller om natten, eller hvad man vil kalde det. Contemplate. Okay, what the fuck? Contemplate. A surge emergence. Okay. Yeah, that's crazy. That's crazy. A surge emergence. Det kan ikke trykke på det. Hvad fuck skal jeg gøre? Fuck. Contemplate. I need to know more. Contemplate, observe. Contemplate. Insufficient. Contemplate. Insufficient. Observe. Okay, det her, det kommer til at være noget. Observe. A strange vision, lacking description. Fuck, det er crazy. Contemplate. Insufficient. Du skal bare observe. Hvem fuck er vi? Og det er ret crazy godt lige det her. Observe. Dots against the void. De er der bare oh shit, man. Observe. Vi kan kigge om. Okay. Observe. The world turns for me. Well, it surely does. Jeg skal lige fix mic. Bam. Lige præcis. I like it. I like it the way I like you. Observe. A path. A destination. Er det her en fucking vej? Oh my god, kan jeg kigge tilbage? Contemplate, observe, path. Okay, så jeg gå, okay. Det er crazy. Så vi er lige vundet op, I guess. What awaits me? Ja, okay, og det ved jeg ikke er en true, friend. Der er bare så mange fucking mennesker, der er skid på det her. Jeg vil godt, det er true. Slap af. Okay, your PC and a problem to restart and collecting some error. Og det lagger bare. Min PC er bare overhovedet ikke lavet til det her. Til fucking Engine 5 graphics. Min PC er overhovedet ikke lavet til det. Og kommer til at lagge lidt. Det gør det i starten nok. Okay, fuck sensitivity, fucking meget. Okay, jeg kan godt stå op. Jeg er så kogt. Jeg kan også huske The Joy Creation. Så når jeg spillede det, når jeg var yngre. Come on. Oh shit. Skal jeg lukke dørene, eller hvad? Okay, jeg kan ikke huske det så meget nu. Jeg ved godt, det her det er her. Men fuck er meningen med det? Det er rødt, så jeg gætter på, at vi skal skifte det. Og så kan jeg tage min flashlight. Og så kan jeg gå ud. Hvordan fuck tænder jeg for flashlight? Oops. Shit, det er crazy. Hvad er meningen med det her? Jeg ved ikke, om man kan gå ind i dem her og fucking kigge. Og det er fucking ret epic. Bam. Det er fucking epic det her. Det kan jeg lige fortælle dig, det er fandme epic. Men shit, jeg er bange. Altså, jeg har set en klip af en TikTok, af en YouTuber, som jeg så, når jeg var yngre, som skulle spille det her.
Fuck, jeg havde snakket her. Fuck, lige meget. Jeg så spille det her i lidt tid, og så tænkte jeg, fuck, jeg skal lave en video af det. Så kommer jeg nok ikke til at se videre på video. Nej, der var noget. Se videre på den der video der. Og det gjorde jeg så ikke. Okay, skal jeg sætte mig ned igen, eller hvad? Fuck. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear, hello Freddy Fazbear. Oh, get the fuck out, get the fuck out. Flash the wrong side. The wrong side? Fuck er meningen med det her? Fuck er meningen med det her? Hvordan fuck virker det her? Jeg er så kogt. Jeg er så kogt, jeg begynder at skære. Nej. Warning. Main. Okay, jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal. Jeg ved ærligt ikke, hvad fuck jeg skal. Jeg er så kogt. Hvad fuck er det, jeg skal? Hvad står der? Make to-do list. Han er der ikke mere. Jeg forstår det ikke. Hvorfor lægger det så meget? What's up, Holmes? Okay, han står der. Og det var så i fronten, men altså... Jeg tror, jeg skal finde en fuse. Bare det vil jeg ved. Jeg skal finde en fuse. Fuck. Der. Make the clock go round. Okay, I will make you go round in the bed if you want me to. Ha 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 ha. Ha. What the fuck? Fazbear? Oh shit, man. Oh damn. What the fuck? What the? Oh la la, amigo. Okay. Fuck, stress as fuck. Stress and only the more stress. Oh my god, I'm cooked. Fuck er det, jeg skal? Oh. Okay. Yeah. Okay, guys. Okay, jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ærligt ikke lide det her. Det stresser mig. I mean, we go, girl. Vi klarer det her. Hvis ikke vi klarer det, så hvem skulle gøre det? Bonnie. Damn. Okay. Glædelig jul. Shit, man. Bro, stresser mig. Så fucking meget. Okay, så... Bonnie er her nu. Så han er her. Bonnie er her. Dejligt. Okay, Bonnie er her. Okay. Har jeg givet her lige før efter en fuse? Eller... I'm so confused. Har jeg overhovedet en... Nej, jeg har ikke nogen fuse. Så vil jeg holde den eller noget sil. Og så Bonnie, som jeg kan huske i The Jeff Creation, så var det sådan, at hvis Bonnie han breakede vores fucker. Hvis Bonnie han fuckede med kameraet, så skulle så kunne Foxy ikke være der mere end en sil. Kan jeg ikke helt huske det. Nej, så kunne Freddy ikke være... Nej, Freddy kunne godt være der. Foxy kunne ikke være der, tror jeg. Og Foxy, han... Hvad gjorde Foxy? Han så i kameraet. Nå ja. Okay, så følger jeg lige herude. Sup, Holmes. Bro er scary as fuck. I mean, I'm not even gonna lie. Bro is scary as fuck. Foxy kommer på kameraerne. Og så skal vi kigge på ham, indtil han går væk. Som jeg kan huske fra The Jeff Creation. Altså, det var et fucking godt spil engang, så jeg kan nemt huske det, tror jeg. Så jeg tjekker lige, om han ikke er her nogen steder. Lige for sikkerheds skyld. Hvis Bonnie er her, så er Foxy her også. Okay, så kan Foxy kunne være på et kamera. Dejligt. Nej. Jeg skal kigge lige efter en fucking fuse. Fuse. Okay, good fuse. Yes. I very like it. Hvis Foxy har et dead. Ja, fucking vidste det. Broski. Nu stopper vi lidt af, altså. Nej. Eller ja, I mean, det var epic. I like it, I guess. Yes, sir. What just happened? I was just...
Asleep. You were asleep. Nothing like this happened. Creator. I have control. Jeg tror, jeg kommer til at skifte det. Fuck. Jeg tror, jeg kan læse, når jeg taber igen. Jeg kommer nok til at tabe, når jeg er bare en ordentlig taber. Altså, jeg siger en ordentlig taber, men jeg fucker med alt det her. Og det gør så meget. Jeg elsker det her. Jeg elsker horror games. Det giver mig, hvad hedder det nu, adrenaline-agtig følelse. Okay, det er bare Freddy, der står der. Fuck Freddy. Han kan gå og eksistere. Hvad fanden var det? Hvad fanden var det der? Jeg så det der. Jeg så det så meget. Jeg er bange. Og nu er jeg bange. Nu er jeg altså bange. Nu er jeg bange. Når jeg så det der, jeg er bange. I do not like what I just saw. Let me tell you that. Han står der bare. Kan jeg bare lade ham stå der, eller hvad? Jeg forstår det ikke. Okay, jeg går op til døren. Der er ikke noget derude, okay. Oh shit, man. Okay. Lad mig fortælle, at jeg får stress hver eneste gang det der sker. Fuck. Okay, kan jeg så skifte det der? Det kan jeg godt, ikke? Nej, okay, jeg kan ikke skifte det der, fuck. Jeg kan gerne skifte det der. Kan jeg lige skifte det der, please? Okay, det kan jeg godt. Okay, dejligt. Jeg kan finde en fuse og skifte, hvad hedder det nu? The breaker, eller hvad fuck det nu er. Fuck. Jeg kan ikke lide det her, jeg kan ikke lide det her så meget. Jeg kan ikke lide det her. Hvor fuck er den henne? Hvor fuck er den henne? Bam. Okay, dejligt. Så får vi det gjort. Jeg tror, at først kommer lige om lidt, eller Bonnie, eller hvem der nu kommer først. Okay, dejligt. Let's go, bros. Let's go. Jeg er klar til at sige, jeg har alt under kontrol. Literally alt under kontrol. Jeg skal selv finde infusement. Jeg kigger lige for en sikkerheds skyld. Der er ikke nogen, der står her. En god ven, der hedder Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Okay, han er fed. Præcis. Han er faktisk ikke så fed i det her spil mere. Det er faktisk ret trist på en eller anden måde. Jeg sidder Fox i et eller andet sted, eller Bonnie, hvem den kan være. Nej. Det var Chica. Jeg svæver, jeg kan se Chica. Det skal bare være Chica. Det er Chica. Broski. Broski, I don't like that broski. Hun står der lige nu, jeg træver mig selv, okay. Så hun der første gang, vi kiggede mod kameraet, okay, der var fuse. Jeg kan ikke lide, at hun er der. Jeg kan virkelig ikke lide det. Shush. Jeg kan godt høre det. Nej. Chica. Hvad fuck skal jeg gøre med hende? Jeg er så confused. Jeg er så confused. Skal jeg skifte noget lys, eller hvad? Eller hvad fanden er det, jeg skal gøre? Jeg skifter lyset. Måske er det det, der skal holde hende væk. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ærligt ikke. Jeg håber, at det er det. Jeg håber virkelig, det er det. Hvis ikke er det, så ved jeg det ikke. Okay, der er fuck. Ham skal I kigge på. What's up, Holmes? Altså, jeg kigger på dig lige nu, bro. Skal I sige det bare? Nå, så jeg skal trykke på ham, mens jeg kigger på ham, eller hvad? Eller hvad? Skal jeg trykke eller holde? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Okay. Jeg skal gøre det nu på gang. Nej. Jeg må måske lige og gøre lige, hvad jeg skal gøre. Jeg sværger, jeg hætter det at spille så hårdt. Og det gør jeg virkelig. Jeg cranker det her. Øj! Der stod det der noget. Det gjorde der. Eller er det mig, der fucker lige nu. Men det gjorde der. On God. On God, der var noget der. Okay.
Hvad? Åh nej. Åh nej. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Hvad fuck skal jeg finde? Okay, jeg skal finde de der tre. Jeg forstået. Fucking forstået. Okay. Hvor mange andre skal jeg finde? Hvor mange af dem skal jeg finde? Jeg er så kogt. Jeg er så kogt. Nej. Stop. Gå væk. Fuck. Fuck, hvor Freddy? Var det Freddy? Det var Freddy. Jeg tror, det var Freddy. I det mindste tror jeg ved det ikke. Jeg er kogt. Nej. Bye. Fuck, hvad er det der? Nej, for satan. Du tryk rigtigt. Broski. It's life or death situation right now. No, I'm gonna do this. Fuck it. Oh shit. Okay. Okidoki. No, amigo, no. Okay, I mean, okay. Nej, dejligt. Okay, nej, fint. Finally, I constructed this scenario just for you. I believe you call this a game. The rules should be familiar to you. To win, find the bear and blind it. To do this until the clock completes a full rotation. Do not let the power go out. Do not look at the rabbit. Avoid all contact. Replace the flashlight fuse when the light goes weak. Fox likes to sneak up on its prey, meet its gaze from a safe place, and fend it off before it catches you. The light must be aimed at the bear's location. If you miss it, you will die. It will flee. Okay, men det er også fint. Altså hvis den flyver, så er det også fint jo. I mean, hvis den går væk, så går den bare væk jo. Har ikke nogen problemer med den der. Kan jeg gå ud, please? Jeg kan gå ud. Hvordan kan jeg gå ud af det der? Altså ud af... I will be watching over you. Oh shit, man. Good luck. Okay, broski. I mean, you go, girl. Yeah, you go, girl. Of course you go, girl. Så har vi en fuse. Dejligt. Okay, jeg tror det... Altså, jeg ved ikke, hvor lang tid det gik, men lad mig tjekke. Okay, så der er lige gået 21 minutter. Det er helt fint. Okay, jeg kan godt lige klare at spille lidt mere. Så omkring 30 minutter, det er helt fint. Det er helt fint. Altså spillet er fucking dejligt. Altså jeg kan godt lide den her koncept af, du skal finde dig op, og du ved ikke helt, hvordan du skal gøre det. De fortæller dig ikke rigtigt, hvordan. Altså jo, de siger, hvad du skal gøre med de animatronics, men det ser ikke sådan scary på den her. De fortæller ikke, hvad du skal gøre med Chica, det gør de jo ikke. Altså jeg fik Chica, og jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre med hende. Altså jeg kan godt huske fra The Joke Creation Story Mode, man skulle finde alle de her cupcakes. Der var 3 cupcakes, og den her gang var der, tror jeg, 4 eller 5. Okay, der er nogen herinde. Jeg kunne lige høre dig. Nej, okay. Og plus Chica. Okay, så jeg skal ramme ham. Ellers så flyr han. Hvis jeg ikke rammer ham, så går han bare væk. Okay. Okay, så jeg går lige helt derover og så bare... Okay, rigtig godt. Gjort rigtigt. Okay, forstået. Så jeg skal kigge ind i kameraet, hvor han er. Og så skal jeg ramme der, hvor han står på kameraet. Forstået. For fucking stået. Nej. Vi skifter lige den her. For noget. Vi kan altid lige hurtigt finde en ny en, hvis der er. Helt fint. Jeg kan bare ikke lide, at Chica, hun er der bare. Altså Chica, hun er der, når jeg kigger på kameraet. Og det er lidt creepy, når jeg kan lege. Det er fandme creepy. Hun står der, og jeg ved ikke, om hun kommer løbende efter mig, hvis jeg kigger alt for langt i kameraerne, eller hvad. Det gør hun nok. Make to do list. Og så giver det på, at hun gør det. Fucking Bonnie, oh my god. Okay. Men nu ved jeg ikke, om det virker ligesom på i det gamle The Joke Creation, hvor hvis Bonnie breakede en monitor, så kommer der Foxy der ikke. Og det kan jeg huske, at det var på den måde. Men om det er så på den samme måde, det her... Han står lige der. Okay, han står lige der. Det kan jeg godt klare. Men om det virker på samme måde, I don't know. Helt derovre, og så bare ramme. Okay, forstået. Jeg elsker bare, hvordan Freddy han bare skriger på sig og råber på sig, og bare væk. Like, bro doesn't care anymore. Bro's at the point where he just... Fuck that shit. Okay, Freddy er herinde.
står Foxy nogle steder. Nej, det er bare Freddy. Okay, han står helt til venstre. Ja. Okay, dejligt. Bye bye. Fuck er det for nogle lyde, mand? Der er Foxy, forståeligt. Ja, okay, du kan gå væk, please. Broski. Skal jeg trykke på ham, eller hvad? Fuck, bro. Hvor er bro hen, når han er lige her? Jeg tror, jeg skal trykke på ham. Det føles som om. Det føles altid som om, jeg skal trykke på ham. Okay, der er Freddy. Vi går lige efter Freddy, og så skifter vi lige noget. Bam. Bye bye, baby girl. I like you too. Okay, jeg tror cam 3 er gået af. Er den ikke? Eller er det bare mig? Nej, den er bare halv. Den er pro, men vi tager lige også det her først. Men vi skal til at repair cam 3. Så man skal repair cams. Det var der ikke i The Job Creation Story Mode. Det var der ærligt ikke. Der er ikke noget, man skal repair. Det var bare sådan... Hvis et kamera gik død, så gik det bare død, og så kan man bare spille videre. Derfor var der en god ting, man kunne gøre i spillet, var, at man skulle bare ødelægge 2 kameraerne, og så skulle man bare fend off med det på det ene. Nu ved jeg ikke, om der er nogen på kameraerne. Jeg tjekker lige hurtigt. Okay. Der er ikke nogen. Og der er heller ikke nogen. Dejligt. Vi går lige repair kameraet, og så tager vi kigger efter et fuse til flashlighten. Og jeg er svær at cranke det spil så meget, det gør jeg ærligt. I'm cranking this game. Okay. Det er præcis. Jeg tryk, eller hvad fuck er, hvor langt skal jeg kigge på ham? Altså, skal jeg trykke på ham, eller skal jeg bare kigge på ham? Altså, man skal bare kigge på ham, og det gør jeg lige nu. Jeg trykker for at skyde, jeg ved det ikke. Jeg trykker på, nej, det bare ikke, det gør ikke en skid. Skal jeg kigge ham i øjnene måske? Ja. Okay. Skal jeg kigge ham i øjnene forstået, og der er så Freddy. Skal jeg kigge ham i øjnene, jeg kigger ham på næsen i stedet for øjnene. Det er der, hvor jeg tager fejl. Bam. Så tager fejl, jeg kigger ham, okay. Forstået. Understood. Yippie. Jeg kan faktisk ikke crank det her. Det kan jeg faktisk. Jeg tror, jeg kan crank det her ordentligt. Og jeg skal så finde fuse til kamera 1. Og til flashlighten. Så jeg får det skiftet. Jepsi. Jeg kan lige hurtigt skifte. Eller, ja, jeg tjekker lige for sikkerheds skyld, hvis Foxy kom. The fuck? Oh shit, man. Fuck. Okay, chica, what's up, chica? Yeah, you don't know how much you're cool, bro. You're cool. Yeah, you're cool. Yeah, you slay queen. You slay queen so hard. Yes. Fuck. Then fuse. Fuck. Chica, you slay queen. Yeah, you go, girl. Yeah, I know you do. You're the best, broski. Yeah. En mere. Hvad? Okay. Naki. Nu går vi lige ind. Kigger om Foxy ikke er nogen steder. Okay, følg jer der. Kigger på Foxy. Præcis. Foxy er lidt vigtigt, tror jeg. Okay. Fuck. Okay, vi er cooked. Vi er ordentligt cooked. Vi var ordentligt cooked. Kan vi nå det? Altså han står der. Han literally fucking står der lige nu. Kan vi fucking nå det? Og jeg stresser. Okay, han left. Han fløj bare væk. Okay, fint. Godt så. Okay, dejligt. Skal jeg lige hurtigt finde en fuse. Og Chica, hun er den værste. Chica er bare den værste. Kan ikke lide Chica. Okay, I skal til at repair nogle kamera. Det skal vi ærligt.
Ipsies. Vi er så kogt. Ej, det skal vi lige gøre først, ikke? Jeg tror, det er mere vigtigt. For at holde lyset herinde. Og jeg er så kogt. Jeg bare føler, hvor kogt jeg er. Jeg håber virkelig ikke, at folk kan være der, når på den her eller kameraet. Det er jeg ikke helt sikker. Nej. Det skal vi jo. Og hvis ting ikke går hurtigere, så tager det længere tid. Præcis. Klarer det faktisk på første gang. Oh shit, man. Yeah, what's up, chica? I mean, you're looking great today, yeah. I'm about to burn up a name for my, yeah. Jeg tager den her med mig, tak. Jeg ved det, broski, jeg ved det. Jeg tager mig af det. Jeg prøver min bedste. Fuck, jeg er kogt. Jeg er død. Jeg er ordentligt kogt. Hvor kogt er jeg fra 1 til 10? Hvor kogt er jeg fra 1 til 10, broski? Hvor satan, man? Hvor kogt er jeg? Tag den fucking flashlight og gå fucking videre. Fuck. Jeg vidste ikke, hvor lang tid må Chica være der? Hvordan er jeg stresset med hende? Oh my god, okay. Nej. De er for den. Fuck. Det er et ordentligt spil. Det er et ordentligt godt spil, det her. Fuck, det er godt. Altså, det er stress, men det er så sjovt. Okay, ved I hvad? Nej, færdig for i dag. Og så part 2 kommer ud et eller andet tidspunkt. Efter jeg har fået den her video klar til at sætte op på YouTube. Vi ses i næste video så. Bye bye.